Velkommen tilbage til vores kaotiske Sims-liv. Vi har mindre tekniske problemer i vores familie. Mere eller mindre. Skal vi sige sådan her, vi er ikke den gladeste familie, der bor her omkring. Uden tvivl. Faktisk så er vi pænt utilpasset konstant, fordi vi ikke har det særlig sjovt. Åh, nu er jeg vågnet. Nu skal vi tage lidt. Fair nok. Og mens vi sidder og spiller, vil jeg nyde min aftensmad, der består af pølsehorn, så det er jo fint. Det er jo sjovt, men nu. Vores hus er den vildeste svinesti. Det er helt vildt. Åh, pandekager, please. Just scribble. Nå ja, de skal have et barn, det er rigtigt. Skyld ud. Jesus Christ. Hvorfor er jeg nede på toilettet med sin mad? Jesus Christ. Nej, ved du hvad? Gå i bad! Gør sådan, jeg vil have. Ja. Han er legesyg igen. Hvorfor blinker den? Forstår jeg ikke. Lasse er virkelig den eneste i den her familie, der har det fantastisk. Han lever det vilde liv, ham Lasse.
Og alle er på arbejde igen. Oj! Under aftenrengøringen på museet opdager Nora et udstillingsskilt, der ser ud til at kreditere værket til den forkerte kunstner. Kunstner. Skal hun sige noget til ledelsen for at vise sin store kunstneriske viden, eller bare sørge for at blive færdig? Fortæl det til ledelsen. Det er den nærmest. Nora tog fejl. Okay. Tag det her. Og kanalsurf. Og så lav din niche. Behar. Hvad satan? Nu er jeg hjemme. Nu er jeg lige så anspændt, som vi er, så. Nå, jeg så godt, du spiste noget yoghurt. Okay. Fedt, jeg har lavet min lektie for i dag. Jeg har ingen idé om, hvad læser det. Forfærdeligt bad. Amen altså. Jeg kan godt se hvorfor nu, altså. Lige meget, køb bare nyt bad. Hvad vil du gerne? Leg i en vandpyt. Hvorfor? Hvor jeg glæder mig til de her weekend. Det bliver del med rar. Hvad har du gang i? Du skal ikke sove, før du har spist. Hvornår vågner Nora? Det kan jeg ikke se. Vær! Hvorfor vågner jeg? Okay, fint. Toilet. Du kan nok også sulten. Jeg går helt op i hvert fald en rækkefølge, hun tager det lige nu. Bare hun får det gjort. Så, kom til toilet. Og jeg er glad. Så tag et bad. Der vågnede Nora. Fordi Nora er sulten ved bad. Der er ikke noget af det, der vi har grund til at lave lige nu, så spis en cornflakes. Hvorfor går hun? Og så er Nora også glad.
Vi er alle sammen glade nu. Det er godt. Og det er fredag! Det betyder weekend, og vi kan lave noget nyt. Nu er jeg vågen igen. Nu er jeg sulten igen. Jamen altså. Jeg må spise nogle cornflakes. Jeg har brug for at snakke med jer familie. Jeg er taget i skole. Lasse er vågen. Nu har jeg spist pandekager, nu tager på arbejde. Lasse rydder op. Men burde. Nu står det. Og det er nu. Kan Lasse nu på toilettet, han skal på arbejde. Nora har det ikke særlig sjovt, kan jeg se. Det er lidt noget at gøre med. Og alle er på arbejde og i skole. Yay! Så tiden spruler virkelig hurtigt. Og jeg er den første af os, der kommer hjem. Og jeg er hjemme, og jeg er træt. Det er tilfredsstillende for mit tidspunkt, altså. Jesus Christ. Jeg er utilpas igen. Jeg er godt nok svært tilpas. Okay, fedt. Jeg er inspireret. Så inspireret, at jeg vil spille guitar. Og sove i min brors seng. Spil en sang. Blues. Mist. Lad os mødes igen. Jeg ved ikke. Ikke styr på, hvad der sker mere. Altså, Jesus Christ. Godt tidligt seng af den grund. Lad os være hjemme. Nu er jeg nødt til at passe igen. Jesus Christ. Prøv at få et barn med Noah. Noah, ja. Nå, det vil han gerne. Det er så... Pff. What? Hallo, den der, den går ikke. Jeg er altså også gerne vil have et barn. Gider du lige? Er de for trætte til, altså? Fint kom i panik her, Jesus Christ.
I morgen gør de det. Jesus Christ. Har de noget lagt? Oh. Jeg er så frustreret nogle gange. Men jeg er faktisk nødt til at stoppe episoden her, fordi jeg er nødt til at gå ned og spise noget aftensmad. Jeg beklager, at det er en lille kort episode. Men vi ses i næste episode af Sims 4.